DOMOPARK er en elektrisk parkeringsvagt, der sikrer, at din parkeringsplads altid er ledig, når du skal bruge den. Betjeningen sker fra bilen med et enkelt tryk på fjernbetjeningen. DOMOPARK installeres let med 4 skruer og kabelfri. Indbyggede solceller leverer strømmen. DOMOPARK er praktisk talt fri for vedligeholdelse og kan tilkobles op til 10 fjernbetjeningen, velegnet til virksomheden. Ring til os i dag på telefon 44 99 0019 eller klik ind på www.npc.dk. Så er du godt på vej mod en nemmere parkeringsløsning.